Det ved jeg ikke. Jeg kan sådan, du kan knuse dig. Jeg kan ikke det. Ja. Hold det ud igen. Har vi en straf, der ligger derovre? Har du det her med? Nå ja. Seriøst, har du det ikke varmt efterhånden? Jeg kan starte med på egen bedste danser. Hvad for en? Hvad? Hvad for en? 21's er det bedste, der kan ramme jord. Ja, til jord. 700. Ja, jeg synes bare, jeg har også. Faktisk lidt hårdt der. Og hvornår kørte du til? Så er det nu. Hvor I kunne gå rundt, så skal jeg følge med. Overhovedet ikke. Det virker ikke. Jeg holdt ham jo bare fast, og så begyndte jeg at kigge ham. Det giver mig, så kan jeg ikke. Det giver ham til lige. Jeg kan forsøge at fjerne lyden, og så sætte den ordentlige lyd ind over. Kun at kigge den, indtil det giver sig, så lader jeg den gå. Og til hvis det skal tilpasse nogle gange, så er det jo ikke sjovt længere. Har jeg ikke ret i det? Jeg er ikke så langt med at dele med ham. Jeg er bare vant til det. Tak, hvis I ikke kom før.
Okay, så ser jeg noget sådan, som jeg sidder. Ellers så lægger jeg dig ned på jorden og kilder dig igen. Sæt ned og slap af. Ja, men det hjælper ikke noget. Du er stadig så lille, at jeg kan lægge dig ned og kilde dig. Om 5 år kan jeg måske ikke, men det er nu her. Jeg har bevist, at jeg kan gøre det, så... Du lagde mig ned. Altså... Du har også forhold til